gider jeg fandme. Det er, når der nu falder lidt mere ro over det, så tror jeg, at I kan høre, hvad jeg siger. Kan I høre, hvad jeg siger? Godt. Så fortsætter jeg med at sige godmorgen til jer alle sammen. Godmorgen til en dag, som vi heldigvis har fået forlænget på den dejlige varme sommer, der har været. Og jeg vil sige til jer, I ser rigtig godt ud. Er I klar over, hvor godt I ser ud? Jo, I ser rigtig godt ud. I ser solbrune og sommerbrune derude alle sammen. Så er der jo 3, vi skal sige særlig velkommen til i år. Og nu skal vi se, om vi kan finde dem. Det er mig. Den ene er Sissel fra 9. C. Hvor er Sissel fra 9. C? Kom Sissel, kom du herop til mig. Der kommer Sissel. Og så skal vi have Ingrid på 3. A. Hvor er Ingrid på 3. A? Nej, vi går ikke i 3. A mere. Hej Ingrid, kom du herop til mig. Og så skal vi til sidst have Frederikke fra 5. A. Vi skal hjælpe med, det er, at han skal styre hurraet. Og vi skal have 3 lange, 3 almindelige, og så skal vi have 3 hurtige korte. Og det hjælper Johnny med. Er I klar derude? Ja. De 3 fødselarer skal leve. Hurra! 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 Ja, godt. Godmorgen. Og have en rigtig god første skoledag, og et godt skoleår til jer alle sammen. skoleår. Det siger de altid i. Er det rigtigt? Ja. Det var dejligt. Det var godt. Det var godt. Johnny Emil skulle være på vej. Nu er Christian går lige og kigger efter, hvor godt han er blevet af, om han har hoppet af en forkert station. Togstation, der han nok. Så ellers skal vi sige, at vi lige har fået styr på alle 3 klasser, spise morgenmad herude. Det starter vi med. Og så starter vi stille og roligt op igen. Jeg skal lige vente til at vise spændt som lærer på, hvordan det skal blive. Vi har selvfølgelig gjort os nogle tanker og været på nogle kurser nogle dage her inden sommerferien sluttede, for at prøve at finde ud af, hvordan gør vi. Men der vil nok være mange ting i løbet af året, som vi siger, at det må vi ændre på nogle ting. Altså nogle ting er gode, og nogle ting er mindre gode. Og det kan I jo nok hjælpe os til, måske, hvis I hjælper til at sige, at det der, det er ikke så godt, kan vi ikke gøre det på en anden måde. Så må vi jo tale om tingene hen ad vejen. Ja, hvad siger du? Får vi så et ekstra frikvarter? Ja, I får nok flere ekstra